her store kvadrat, det skyder sig ind i skranken og på en eller anden måde rager ud af terrænet ned mod syd. Derfor så står en del af bygningen faktisk på søjler eller på nogle betonskiver. Friis og Molde, Biver Nürnberg, han ringede til mig, at han skulle til at tegne det her projekt på Himmerlands Boligforening. Og han vil gerne have en lavkonvektor i hver værelse, og så vil han gerne have en træplade over. Og så begyndte vi at snakke lidt om, at det kunne være skægt at prøve at udvikle et produkt, hvor det hele det så hang sammen. I stedet for, at man kom med en lavkonvektor, og så bare satte en træplade over. Arkitekten stillede det krav, at det skulle være sådan, at det udefra ikke kunne ses en masse af vores radiatorer. Og det vil sige, at vi skulle ind og lave en farve, der matchede vinduespartierne. Plus, at det skulle være et produkt, der også kunne være prismæssigt, altså være konkurrencedygtig. Og det var sådan set nok det vigtigste, det var, at det var konkurrencedygtigt. Den kunne bruges her til ungdomsboliger, men den kunne faktisk også bruges i privatboliger, også altså almennyttige boliger, hvor du så ligesom bruger den som vindueskarm i stedet for møbel. Det vi så har set efterfølgende, det er jo så, at den både bliver brugt i børnehaver og på plejehjem. For at få maksimalt dagslys i dem, har vi lavet nogle store vinduer i værelserne, som går helt til gulvet. Og så står man med det klassiske problem, hvad gør man så med opvarmning? For uanset hvor gode vinduer man har, så er der tale om noget kuldenedfald, og der skal være noget rumopvarmning. Vi gjorde det, at vi spurgte en repræsentant for hovedvalget, om de kunne hjælpe os. Vi har ikke råd til en dyr eller flot designet radiator i den her sammenhæng. Vi havde brug for en radiator, som havde en plade ovenpå sig, som gjorde, at man ikke fik forhindret konvektionen igennem den. Og den skulle samtidig være robust, og den skulle til at holde ud at se på. Efter ganske kort planlægningstid stod vi med et produkt, og vi fik forelagt en prototype. Og den var vi meget tilfredse med. Vi fik lov til at rette et par få streger på den, men vores designindsats der var i virkeligheden temmelig beskeden. Det er jo skræddersyet, kan man sige, til almennyttig boligbyggeri. Hovedværet er et naturligt valg for arkitekter, fordi de som regel kan opfylde de ønsker og krav, vi har. Det, der har været det gode i den her proces er så, at de har været i stand til lynhurtigt at rykke ud med et nyt design, og har lavet noget, som i virkeligheden opfylder et behov. Altså noget, man kan holde ud at se på, samtidig med, at det er en fornuftig prisklasse.